relevant for? I vores optik, så er det et spørgsmål om, at man optimerer på de basale ting først, kan finde ud af at træne, kan finde ud af at sove, kan finde ud af at spise, kan finde ud af at konkurrere, har det mindset. Det er nogle fundamentale ting, der skal på plads. Fordi er de ting ikke på plads, så kan du spise nok så mange kosttilskud, så kommer du aldrig helt derop på den allerhøjeste hylde. Så det ene er lidt forudsætning for det andet. Så vi plejer at sige, at det er en fuldt optimeret atlet på de basale ting. Og når man er det på plads, så giver det mening, at man prøver at kigge på, om der er nogle ting, som kan flytte en den sidste millimeter inden for de rammer, der selvfølgelig er i forhold til, hvad der er lovligt og tilladt. Fordi det er relevant, fordi ting kan blive afgjort med 100 dele, og der er der altså nogle af de her ting, som godt kan være med til at skubbe til det. Og det skal man selvfølgelig være sig bevidst om som atlet, men i sidste ende er det også et personligt valg, hvad man vil kaste sig ud i. Hvordan navigerer man i det her, hvis man gerne vil tage et kosttilskud? Man søger professionel hjælp, fordi der skal der gerne være nogen, der kan hjælpe en med at skælne skidt for kanel, forstået på den måde, at der er rigtig mange ting på markedet, og der er også rigtig mange ting med en meget, meget lille dokumenteret effekt. Og hver gang man tager noget, så løber man for det første en risiko for, at noget kan være kontamineret. Det er der jo historier om, at folk kan tilrende sig positive dopingprøver, uden at det egentlig var intenderet, men fordi man spiser ting, som kommer fra måske nogle steder, hvor de ikke kan producere tingene ordentligt eller bevidst tilføre det. Så man skal ikke bare tænke, at det er en slikbåd. Man skal tænke sig om at vælge de ting, man tager med omhu. Og det er ikke særlig mange ting, der i vores verden er relevante, men de få ting, som er relevante, dem skal man selvfølgelig også finde ud af at bruge på lige fod med. Man skal finde ud af at træne ordentligt og bruge træningsredskaber på en ordentlig måde. Så skal man også bruge kosttilskud, men det starter også lidt med at skille forne fra bukkene, og der opererer vi ikke med pokkers mange ting, men de ting, vi så arbejder med, vil vi gerne gøre ordentligt og sørge for, at det bliver for den enkelte med et individuelt hensyn.